Jamen, jeg hedder Divya Das. Jeg arbejder på TV2 Danmark. Jeg er nyhedsvært, og jeg taler tre sprog, da jeg er vokset op som tresproget. Med dansk, engelsk og tamil, som er et sydindisk sprog. Hvordan kommer din flersprogethed der til gode? Altså, mit arbejde er jo på dansk. Jeg læser nyheder op på dansk, og det er til danske seere, vi leverer dagens nyhedsudsendelse. Så det er klart, at det er jo mit primære sprog, eller mit altoverskyggende sprog på min arbejdsplads. Indimellem skal jeg jo foretage interview på et andet sprog end dansk, og gerne på engelsk. Og det betyder jo selvfølgelig, i og med at jeg har lært engelsk fra barnsben af, eller jeg kan det lige så godt, som jeg kan dansk, er det ikke noget problem for mig, eller det er ikke en særlig stor udfordring for mig at switche, og nu bruger jeg et ikke dansk udtryk, men altså at ændre sprog fra det ene til det andet. Altså det har jeg det nemt med, og det gør det let og netop få interviewpersoner, som er udefra, som er udlændinge. Det er eksempelvis svære. Hvornår bruger du så dit engelske? De fleste husker nok dengang, hvor Osama bin Laden blev slået ihjel i Pakistan. Der havde vi selvfølgelig fokus på det i nyhederne. Og på et tidspunkt, der skulle vi have en pakistansk talkshow-vært, men også tv-stjerne i Pakistan. Ham skulle vi have med som interviewgæst. Og der var det en fordel for mig, ikke fordi jeg kan urdu, som de taler i Pakistan, men mit engelske er som udgangspunkt med amerikansk accent, men jeg har ikke særlig svært ved heller at tale engelsk med indisk accent. Og det gør det bare enormt nemt, når jeg ringer til folk i Pakistan eller Indien, hvis jeg skal have fat i nogen dernede, at de ikke føler, at jeg kommer rigtig langt væk fra. Så det var måske nemmere for mig at få ham i studiet, end det havde været for andre. Hvem taler så tamil med? Jamen det gør jeg med min familie i Indien. For at kunne kommunikere med min familie andre steder i verden, så er jeg nødt til at kunne andre sprog. Jeg bruger i høj grad også engelsk i Indien, fordi det kan alle i min familie også. Så det er, vi flexer lidt mellem alle tre sprog. Det har vi gjort hele vores liv. Det gør vi stadigvæk, når jeg taler med mine forældre. Nu vil jeg godt have dig til at tale lidt tamil. Ja. Hvis vi bare sådan lige får varmet dig lidt op med at sige, jeg elsker sprog. Yannicke Bhashage Rumbayishto. Det var langt. Hvis vi snakker sprogpolitik, hvordan synes du, at man skal lære sprog? Jeg synes jo, at jeg er enormt heldig, at jeg har fået lov til at lære tre sprog så tidligt i mit liv. Fordi det betyder, at jeg kan tre sprog lige godt, og at jeg kan veksle mellem dem. Det er en gave for mig. Jeg tror, det er en fordel. Det har det i hvert fald været for mig. At få det hele tidligt, og få det samtidig. Altså, det har ikke været noget problem. Altså, måske er det også anderledes, når man får det fra, man er barn, fordi der tænker du ikke over, at det er tre forskellige sprog, der bliver talt til dig. Der tager du bare det ind, du kan, og hvis du ikke lige kan svare på det ene, jamen så svarer du på det andet. Og så giver det stadig mening. Og det har jeg altid gjort, hele mit liv. Og det gør jeg stadigvæk. Jeg tror, det er sundt for børn at lære sprog i en tidlig alder. Jeg tror, det gør det nemmere af min personlige erfaring. Så lige her til sidst, har du ellers et eller andet på hjerte omkring sprog og sprogpolitik? Jeg mener, der er to ting, der er vigtige, hvis det er, at man skal møde ny kultur. Det ene er at kunne spise deres mad. Jeg tror, man lærer enormt meget om ny kultur ved at kunne forstå deres gastronomiske univers. Og det andet er det sproglige univers. Og hvis man har de to ting, eller har lyst til, eller ambitioner om, at komme det nærmere, når man møder en ny kultur, så tror jeg, vi får nemmere ved at møde hinanden, simpelthen.